Vi er i øjeblikket ved at nedtage de sidste 10 sinkvaser fra Marmorkirken, også kendt som Frederikskirken. Og der er i alt 24 sinkvaser, der skal ned og restaureres. Og der dem vil vi så restaurere på skulpturværkstedet i Brede over de næste 5-6 år. Det er nogle vaser, som er masseproduceret i Køln i omkring 1895, og så fragtet her til Danmark og sat op til formålet at pynte Frederikskirken. Jeg har gået sammen med mine kolleger herinde nogle dage og gjort hele forarbejdet med at løsne og save og gøre klar til, at de nu kan blive løftet ned med BMS-kran og transporteret på magasin. De vejer ca. 300 kilo og er ca. 3 meter høje. Indeni er der nogle jernskeletter, som stiver mag, og de skal selvfølgelig også ud og galvaniseres og renses af, og de dele, som er for rustne, dem skal vi have skiftet ud. Så der bliver en masse arbejde i de kommende år med det her projekt. Hvad gør I ved vaserne, når I har fået dem til Brede? Når de er kommet til Brede, så sandsvirper vi dem ganske kort, og så for at fjerne eventuelt sort blystøv, meget, meget fint blystøv, så vi ikke forurener hele vores specielle kabine til det. Det er sådan, at vi har indrettet en kabine specielt med udsugning og faciliteter, så vi kan arbejde med netop zinkgenstande. Zinkgenstandene er statuer og vaserne er sat sammen med mange dele, og de er sat sammen med blytindlodninger. Og det er derfor, det gør det noget sundhedsskadeligt at arbejde med.